Hvordan har du det med traditioner? Nej, var det også et svært spørgsmål. Hvordan har jeg det? Jeg har det egentlig meget ambivalent med traditioner. Jeg tror, at der er noget stagnerende over, der er noget, der ligesom går i stå ved det. Der er ikke så meget, eller noget, man ligesom skal gentage igen og igen, som godt kan være lidt et problem for mig. Men samtidig så er der også noget interessant i den her gentagelse, og den her måde, at de her gentagelser ligesom danner et system, som så er med til at danne os. Og det er også noget af det, jeg arbejder meget med, hvad vi er som samfund, og hvad det er for nogle ritualer, der skaber de fællesskaber, vi prøver at indgå i, eller indgår i, om vi ved det eller ej.